mestertrick nummer 4. Vi er kommet selv på arbejde. Vi skal have sat et sternbræt op, og det kan være nu her 3 meter, men det kunne også være 5 meter. Og hvordan får jeg den holdt oppe, imens jeg skal have svømmet? Der er et trick. Lad os gå hen og kigge. Vi ved, at vores sternbræt i det her tilfælde er 10. Så måler jeg 10 ned og sætter et søm i. Tager mit sternbræt, lægger det op på sømmen. Sætter et søm i bunden, og nu kan jeg rykke sternbrættet frem og tilbage, og jeg har begge hænder fri.